Andreas, hvad er det, der sker? Er der noget, der er nappet? Hvordan skete det? Vi skal se op foran den. Andreas, over på siden af den. Andreas, på siden af den. Nej, herhen af. Og så vind noget lignende. Tag på siden, når du skal have lige ind, så gå på siden af den. Altså herhen af. Ja, lige præcis. Men så for at holde god stram line. Baja, Mexico. Et eller andet kæmpestort har taget Andreas' stakkels flue ude i en stime sardiner. Og den er satme stærk. Det er hårdt at være kameramand. Action Pack Pee-wee! 50 pound Dorado! 50 pound! Woohoo! Er den tung? Andreas, lad nu være med at kæle med den. Hvad kan du? Så 50 pound. Der har vi tilbage. Hvad så Ulle shorts? Er det hårdt? Jeg er hen på siden og vind noget lignende. Kamera! Hvis I kan se helt derhen. Det var på den anden side, de to andre der, den tog. Vores ene kameramand har lige været ude og få en dukkert. Det blev for varmt for ham. Dyppede du kameraet også? Nej. Nej. Jeg var bare lige ude og vaske. Jeg begynder at svede lidt her. Og vi har de to frier. Sure. Så for. Det er verdens bedste politik. Jens Ole, vil du filme med den her? Så kan jeg håndlande den. Her på film. Nej, jeg gider godt løbe der. Det er din, det der. Det er din. Kom så, Kide. Kom så, Kide. På siden af den. Kom igen. Hold presset. Hold pres. Hold pres. Hold pres. Hold pres. Og så
så hen på siden af den, så du får den presset ind af, fordi den svømmer hele tiden på langs. Sådan ved at være der. Der kommer den. Det er en jack. Ja, det er en jack, det der. Ja. En Jack Crevalle. Der var nok 30, 35, 40 stykker. Og så giv den pres ind mod siden, så du hele tiden er lidt foran den. Og så presser den ind på siden. Hele tiden lidt foran den, så du har presset ind af. Ja. Der er en manta ray. En rokke. Jeg tror, det er en jack. Jeg er næsten sikker på, det er en jack. Ej, en... Hey, hvad fanden er det? Det er en skildpadde, er det ikke? Prøv at se den derude. Hvad fanden er det? En kæmpe skildpadde. Det ligner en ko. Det er bare en ordentlig tyv. Det er ude på rokken. Prøv at se den, du slår imod. Ej! Det er fandme godt. Kom så! Læg kraften i! Kom så, Kid. Er det ved at være hårdt? Se den gode øjne. Det er en jack. En 10 kilo jack. Kan du ikke få den, kan du ikke få den presset ind? Mine arme, de er på kiden. Kom så! Ja. Så en af, ven. Vi filmer her, eller hold kameraet, så kan jeg håndlande den. Fanden, den har et net med sig. Au, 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 woohoo! Sådan! Hvor er det vildt her? Jeg tror lige her. Vi skal lige have modlys. Sådan, mand! Hvor er det vildt. Ja. Prøv at lidt